Bussen Bertie gav nogle turister en tur rundt på øen Sodor. Det var deres sidste eftermiddag, og Edvard stod klar til at køre dem ud og se Bill og Ben. Han havde svært ved at starte det tunge tog. Se, hvor han anstrenger sig, sagde Henry. Det ser ikke rart ud, bemærkede James. Hvor håbløst, sagde Gordon. Han skulle give op og lade sig pensionere, før det er for sent. Klap dog i, sagde Doc så. I er bare jaloux. Edvard er bedre end alle jer. Du har ret, Doc, sagde Boko. Edvard er gammel, men han er ikke færdig. Det gik så afsted, sagde Edvard, da han endelig tøffede ud fra stationen. Bill og Ben var glade for at få besøg. De elskede at blive fotograferet. Senere tog de så alle folk med ud til lergraven på en dejlig middagstur. Alle morede sig mægtigt, og gæsterne var meget imponerede. Så kørte Edvard gæsterne hjem. På vejen skiftede vejret. Vind og regn skubbede Edvard. Hans slæbegear svigtede, og hans fyrbøder måtte stå ude foran og smide sand på skinnerne foran ham. Pludselig gled Edvards hjul frygteligt, og med et ordentligt smæld knækkede noget. Folkene kiggede på skaden, og reparationen tog nogen tid. Der er ballade med hjulene, Edvard, sagde hans togfører. Vi har ingen reservedele, men du skal nok køre. Kan du køre de her folk hjem? De skal tilbage i aften. Jeg prøver, her, lovede Edvard. Edvard pustede og trak som rasende, men hans hjul gled bare, og han kunne ikke trække det tunge tog. Passagererne var urolige. Togføreren, fyrbøderen og vagten gik afsted og lavede justeringer mellem vognene. Vi har løsnet koblingerne, Edvard. Nu kan du samle vognene op en efter en, ligesom du gør, når du rangerer. Så bliver det meget lettere, sagde Edvard. Kom nu, tøffede han og kørte forsigtigt fremad. Den første vogn hjalp til med den anden, og den anden hjalp den tredje. Jeg kunne, tøffede Edvard. Rolig ven, sagde hans togfører. Det var flot gjort. Det lykkedes. Og han lyttede glad til Edvards faste rytme, mens han kørte langsomt, men sikkert afsted. Til sidst, træt, tørstig, men glad, dampede Edvard ind. Henry ventede på gæsterne med sit særtog. Pip, pip. Kontrolchefen pegede vredt på uret, men de glade gæster jublede og takkede Edvard, hans togfører og fyrbøderen. Doc og Boko så til, at Edvard blev ladt i fred. Gordon og James sagde da heller ikke noget.